Stemningen er nok det, der gør, at jeg kommer igen. Skidegrineren. Og drengene, de er simpelthen så søde. Der sker en masse sjove ting. Alle er mega glade. Man møder de samme mennesker et år efter år. De har sådan en grøn elixir og en grøn dinosaurus. Og der er bare god vibes og god stemning. Mit yndlingsevent på hele Roskilde. Losing it.